Jeg hedder Marianne, og jeg er næstformand i menighedsrådet. Og jeg har fået æren af at sige velkommen til den her blog, hvor vi nu skal høre lidt fra stab og nogle af de forskellige tjenesteområder, der er her i kirken. Hvordan der konkret arbejdes lige nu med at gøre vores hjerter større, gøre vores menighed større for at kunne vandre i det, som Gud har lagt til rette. Og måske sidder der lige nu en enkelt eller to af jer, som tænker, er vi ikke også lige i gang med at skifte præst? Og det kan også, nu må vi også lige se, hvordan det ender med det. Og skulle vi ikke også læne os lidt tilbage og måske lige se tiden an? Og det har jeg bare lyst til at sige til jer, at det skal vi ikke. Vi skal ikke læne os tilbage lige nu. Det er ikke et godt tidspunkt at sætte sig på hænderne. Jeg gør sådan her. Ja, det er ikke et godt tidspunkt at sætte sig på hænderne og læne sig tilbage. Vi tror ikke, at Gud har sat sine planer på pause på den her menighed. Vi tror, at der er masser af ting, der ligger foran os lige nu, som vi har brug for at gå ud i og vandre i. Yes. Og det vil vi prøve at høre lidt om nu. Og vi skal høre først fra ungdomsgruppen, ved jeg. Og de vil fortælle lidt om, hvad der foregår der. Hej. Vi kommer fra ungdomsgruppen, og vi har fået lov til at dele et lille dryp af, hvad der lige foregår hos os lige for tiden. Og med mig i dag har jeg to flotte fyre, men det er faktisk bare et lille udpluk. Vi har meget mere til at sidde herover, så det kan man jo lige kigge på. Men drenge, hvis I lige skal putte et par ord på, hvad ungdomsgruppen egentlig er, hvad skulle det så lige være? Jamen, først og fremmest er det jo kaffe og genbrugssofaer, kan man sige. Og så er det gode aftener og søde mennesker. Så er der også i ny og næ lidt god undervisning omkring Jesus og sådan. Og så er der masser af godt fællesskab, og ja, det er super fedt. Fedt. Gode ord, drenge. Marius, du er jo lige kommet hjem fra efterskole efter 2 år. Hvordan er det at lande i Silkeborg, starte på gymnasiet, og hvad er ungdomsgruppen ind i den proces? Det betyder rigtig meget for mig, at der er mulighed for at komme med i ungdomsgruppen i hvert fald. Jeg synes, det er helt vildt fedt, at der er så mange mennesker, som man kan have noget til fælles med, og som man ja, kan mødes med hver uge. Og det giver mig helt vildt meget energi at komme til ungdomsgruppen, selv når jeg har en lidt hård uge på gymnasiet og sådan noget. Så det er jeg vildt glad for. Dejligt. Mega dejligt at høre. Søren, du er jo en gammel klassiker efterhånden. Du har været i ungdomsgruppen et helt år. Hvis du lige skulle fremhæve en aften, der bare har virkelig sat sig fast hos dig, hvad skulle det så være? Jeg tror... Må jeg ikke tage den op? vi havde en aften her sidste år, hvor vi så en video med en amerikansk prædikant, der snakker omkring det her med vaner, og det her med at tænke over, hvad for vaner vi har. Og det tror jeg bare var en aften, der betød helt meget for mig, fordi det ligesom var... et tegn på, at ungdomsgruppen, de faktisk også ved os noget, eller sådan, at de vil gerne udfordre os, dem der står for det, og de vil gerne have, at vi tænker lidt mere over, hvad for vaner vi har i vores liv. Og så var der også en god time eller andet, hvor man bare sad og snakkede om det her med vaner og drikke kaffe, og det var bare en fantastisk aften, fordi man blev ligesom udfordret i sit hverdagsliv. Eller sådan. Cool. Så... det var et lille dryp her fra ungdomsgruppen, og jeg tror, at det, vi egentlig ønsker, skal træde meget frem, det er det fællesskab. Vi er et fællesskab, der giver energi til hinanden, hvor man kan komme lige og lade op efter en skoleuge og bare haft det hårdt og svært, eller mega fedt. Men man kan lige lande på platformen på loftet derop og få energi. Og så er vi også et fællesskab, som Søren siger, der ved hinanden noget. Vi udfordrer hinanden. Vi snakker om vaner, gode og dårlige vaner, skaber nye vaner. Og det er bare fedt at være en del af. Så kom om onsdagen 19:30 op på loftet, hvis du har lyst til at være med og er ung. Ja, jeg hedder Ulla Christensen og leder diakoniområdet her i kirken. Og så er jeg daglig leder for staben i lige en kort periode her, indtil vi får en ny præst. Jeg har taget et flag med i dag.
Og det er simpelthen, fordi jeg skal fortælle jer noget, som vi skal fejre. Jeg sætter det lige her. Så det kan I lige være spændt på, hvad jeg er. Jeg skal nemlig starte et andet sted. Så jeg starter lige 10 år tilbage. Og det er ikke, fordi jeg skal stå her i meget lang tid og fortælle hele historien. Men det er lidt over 10 år siden, at vi startede op med noget diakoni her i kirken. Det var småt og lille, men Guds kald, og nogen gik i det. Det startede med praktisk hjælp til mennesker ude i byen. Det startede med noget spisning herinde ved siden af. Noget økonomisk rådgivning, og efterhånden tog det ene det andet. Og i dag ved de fleste af jer godt, at der er rigtig mange forskellige tilbud om hjælp og fællesskaber på forskellige måder inden for diakoniområdet. Her den anden dag, så var jeg ved sådan at prøve at danne mig et overblik over, hvor mange mennesker har vi egentlig kontakt til. Og det er jo rigtig svært, fordi hvor meget der er en kontakt, og der er også nogle af jer, der har masser af kontakter, som jeg ingenting aner om. Men i forhold til sådan det organiserede diakoniarbejde, der har vi faktisk sådan personlig kontakt med omkring 200 mennesker. Det er vildt mange mennesker, som kommer ud og ind af det her hus, eller som vi kommer ud og ind i hjemmene hos. Og perifert har vi jo kontakt med mange flere mennesker. Nogle, som vi bare hjælper med praktisk hjælp en enkelt gang, eller giver julekasser ud til. Men 200 mennesker, som på en eller anden måde er tilknyttet det her fællesskab. Og mange af dem siger vi om Silkeborg Oase Kirke, når de sidder herinde fredag aften, og der kommer nye til fællesspisning, så siger de vi. Det er altså vores kirke, de har måske aldrig sat sin ben i det her lokale om søndagen, men Silkeborg Oase Kirke er deres kirke. Mennesker, de søger relationer, de søger vores fællesskaber. Mange af jer er jo medvandrere med nogen, og mange af jer er også en del af vores fredags fælles spisning og fællesskabsklyngen, hvor der også kommer en del mennesker, og hvor der også indimellem er undervisning på arabisk, bibelundervisning på arabisk for de flygtninge, der vil komme og lytte til det. Vi har haft mange mennesker med på sommeroase, og nu har vi også startet en kvindecafé, som vi skal høre mere om lige om lidt. Så de forskellige fællesskaber inden for det diakonale område bliver simpelthen søgt af mennesker. Flere af dem er gennem årene blevet kristne, og nogle af dem er også blevet medlemmer af vores kirke, og kommer her om søndagen. Det er rigtig dejligt og fantastisk. I det sidste halve års tid, der har jeg sådan stødt på mennesker flere gange, der giver udtryk for at søge vores fællesskab. Ikke bare, at de kommer her. Jeg har for eksempel mødt en enlig mor, der helt konkret efterspørger et mere ressourcestærkt fællesskab, netværk, madklub, hvad det kunne være at være sammen med en gruppe mennesker her fra kirken, som kan være støttende ind i hendes hverdag, og som hun også kan byde ind til. Det er faktisk ikke lykkedes mig endnu at finde en form på det. Jeg møder tit flygtninge herinde til fællesspisning om fredagen, som rigtig gerne vil have besøg af os. Og indimellem er der nogen, der siger, hvorfor kommer du ikke og besøger mig? At nogle gange så kan jeg sige, det er, fordi jeg ikke bliver inviteret, eller sådan, så der er også noget kultur i det her, altså hvis de forventer, at vi bare kommer. Men i hvert fald så er der en hel masse flygtninge her i byen, som faktisk rigtig gerne vil fællesskab med os. Så har vi en liste af folk, der står i kø for at få en medvandrer. Måske ikke bare her fra kirken, det kan også være fra en af de andre kirker, men et menneske at vandre med i svære perioder af deres liv. Ja, så har jeg nævnt fællesspisning nogle gange. Altså lige nu, der er det faktisk ved at, hvad skal man sige, det er svært at rumme alle de mennesker, der kommer. Det er ikke unormalt, at der er 120 mennesker, der kommer herind fredag aften. Cirka 40 er sorthårede børn. Og det siger også noget om, at mængden af flygtninge, der kommer, er stor, men også rigtig mange danskere kommer. Det er en stor mundfuld. Det er rigtig dejligt, men det er også mennesker, der står lige her og gerne vil have fællesskab med os. Og vi står over for at inkludere i hvert fald en hel del af de mennesker i vores kirke.
Og ved I hvad, venner? Det må bare ikke glip. De må bare ikke gå tomhændet bort. Vi må bare være der som kirke for dem. Gud har sendt dem til os. Vi kan ikke bare være ligeglade. Men hvordan bygger vi fællesskaber for og med de her mennesker? Hvordan udfordrer vi dem til at give deres liv til Jesus? Og hvordan oplærer vi dem, når de har gjort det? Hvordan giver vi troen videre, som vi har i vores vision? Hvordan lærer vi disse mennesker at vandre som Jesu disciple? Og hvordan tager vi vare på os selv i hele den proces? Det er simpelthen blevet klart for os, at vi har bare brug for nogle flere lønnede ressourcer til at gå ind og bære med og til at lede ind i det her arbejde. Derfor har vi for nogle måneder siden sendt en ansøgning til Borgfonden, som støtter rigtig mange gode kristne initiativer. Og vi har bare søgt om midler til at få en præst mere. Jeg skrev sådan her. Vores formål med denne ansøgning er, at mennesker skal møde Jesus og få deres liv forvandlet af hans nåde og kærlighed og blive en del af Guds menighed. Og for at nå dette mål for de mange mennesker, vi har kontakt med gennem vores diakonale arbejde, ønsker vi at ansætte en præst mere. Og tanken er, at den nye præst skal arbejde med evangelisation og oplæring, have et hjerte, der banker for mennesker. Han skal også prædike om søndagen nogle gange, men også undervise i diakoniområdet. Han skal være med til at bygge bro mellem de to miljøer, der på en eller anden måde er hele diakoniområdet, og så alle os, der kommer om søndagen og er en del af den her kirke. Og ved I hvad, venner? Vi har fået over 1 million kroner. Det er virkelig fantastisk. De er givet over en 3-årig periode, og tanken er, at vi som menighed gradvis skal øge vores andel også. Så at når de 3 år er gået, så har vi faktisk stadigvæk en præst nummer 2. Så det er virkelig fantastisk. Så lad os takke Gud for det. Tak for den mulighed. Men lad os også bede ham om vej og vejledning ind i den tid, som kommer nu. Ja, billedet glippet her, det er en visionsvideo. Jeg tror, I kan se den på vores hjemmeside. Og den handler om fællesskab. Men se, nu er Merete blevet inviteret herind, fordi Merete hun var ude ved børnene, men Merete hun har gang i mange andre ting. Og blandt andet, Merete, så er du leder for vores nye kvindecafé, som nu er kommet i gang. Hvordan er det at være leder for sådan en kvindecafé her i kirken? Ja, det er jo nærmest fantastisk. Det er simpelthen stort. Altså, jeg er enormt glad for det. Vi er kommet rigtig godt i gang, og vi er mellem 20 og 30 kvinder hver torsdag mellem kl. 10 og kl. 14. Der er en god stemning. Vi snakker på kryds og tværs, hygger os og laver rigtig mange spændende ting sammen. Jeg har indtryk af, at at folk er rigtig glade for at komme der. Det er jo et dagstilbud, og det gør det lidt nyt, og jeg tror, der er mange, der er rigtig glade for det. Men altså,
Det starter med, at I drikker kaffe, men jeg tænker også, I laver et eller andet andet. Altså, hvad er det, der foregår til sådan en kvindecafé formiddag der? Ja, kvindecaféen, det er jo ikke sådan en helt almindelig café. Dem er der jo en del af nede i byen. Om torsdagen, der er det sådan, at efter formiddagskaffen, så har vi udnævnt hjørnerummet til at være et stille rum. Og der inviterer jeg simpelthen alle kvinderne ind til at sidde i sådan en rundkreds. Og her deler jeg simpelthen et ord eller en tanke til refleksion og til eftertanke. Jeg har plads til, at kvinderne kan byde ind med, hvad der fylder og hvad der har rørt sig i den her stille tid. Noget af det, vi har haft fokus på i det her den første tid, det har været at være set og mødt af Gud, at være elsket af Gud, at være skabt unikt i hans billede, og så er det at tro godt om sit hjerte. Det er egentlig overskriften over kvindecaféen, det er tro godt om dit hjerte. Jeg har indtryk af, at mange af de her ord her, de lander på et tørt sted hos mange kvinder. I hvert fald så får jeg meget positiv respons på de her samlinger. Mm. Så kaffe og stillerum, refleksion. Er der andet, som fylder i kvindecaféen? Okay, nu er det jo kvinder, ikke? Og mange er jo rigtig, rigtig kreative. Så der foregår rigtig, rigtig meget andet. Der er også spil bagefter, altså efter stillerunden der. Så har vi sådan mulighed for at spille, for kreative værksteder, modellere vores maling. Vi har fodmassage. Ikke noget, man skal, men et tilbud. Og senere noget rigtig massage. Så er der også tilbud om gymnastik nede i børnekirken. Og her i november skal vi jo fuld gang med at lave juledekorationer, adventskranser og den slags. Ja, kan du sige lidt mere om, hvem målgruppen er, og hvad formålet er med sådan en kvindecafé? Yes. Målgruppen er faktisk ret bred. Det er alle kvinder, der har mulighed for at komme om formiddagen mellem 10 og 14. Alle kvinder, som af forskellige årsager ikke er en del af arbejdsmarkedet. Og det er sådan, at når man ikke er en del af et fællesskab på et arbejde, så melder ensomheden sig indimellem som en grum følgesvend. Men desværre så er ensomhed ikke det eneste, de her kvinder de kæmper med. En del af dem, der kommer, kæmper også med tab og med afvisning, med misbrug, med sygdom, med mistrivsel, mobning, vold og smertefulde svigt. En af de overordnede formål med kvindecaféen, det er netop lige præcis at tilbyde fællesskaber for de her kvinder, som står alene med de her livsvilkår, og anvise en vej ud af ensomheden og give håb videre. Håb, fordi det nytter at kæmpe. Håb, fordi det nytter at invitere andre ind i sit liv. Håb, fordi Gud en gang for alle har brudt mørket og dødens magt. Det er simpelthen så fantastisk, synes jeg, at være en del af det her fællesskab og se håbet spire lige midt i hverdagen. Tak for det, Merete. Omsorgsfulde relationer og sunde fællesskaber. Det er vigtigt, begge dele, for at vi mennesker trives. Derfor er det vigtigt at have begge dele i vores kirke, omsorgsfulde relationer og sunde fællesskaber. Så hvis du gerne vil udrustes til at vandre sammen med mennesker, eller til at lede mindre fællesskaber her i kirken, så hør med her.
Jeg bliver bare super taknemmelig, når jeg hører om de her ting, der foregår i vores menighed. Og det er jo bare et lille udpluk af den kæmpe store buket, som er alt det, der bliver arbejdet med. Jeg synes også, at jeg bliver meget ydmyg egentlig. Tænk, at jeg får lov at være med. Ja. Jeg oplever, at der ligger rigtig meget spændende foran os som menighed lige nu. Vi får en ny præst lige om lidt. Det går godt, og det er meget tæt på at falde på plads, og vi håber på at kunne fortælle jer noget om det, hvem det er, og hvem det bliver, meget snart. Så det kan jeg glæde jer til. Husk at komme de næste par søndage. Der er en cliffhanger. Ja, og så får vi jo en ny præst nummer, jeg ved ikke om det hedder præst nummer 2 eller 3 eller 4 eller hvad vi skal kalde vedkommende, men der kommer endnu en ny præst, som skal arbejde med fællesskaber og diakoni. Og det er vi også fuld af forventning til. Vi har fået den her fantastiske kirkebygning, der giver os nogle spændende muligheder, og vi har kontakt med så mange mennesker i det diakonale arbejde. Så hvor ligger de næste skridt for vores menighed? Hvor ligger den næste vækst? Vi tror, det ligger i at arbejde med vores fællesskaber. At vi får skabt dybere fællesskaber. At vi får skabt fællesskaber på en ny måde. Fællesskaber version 2.0 måske. Fællesskaber, det er en forudsætning for, at vi lykkes som menighed. Det er en forudsætning for alle menneskers liv. Ja. Vi har alle sammen, tror jeg, langt de fleste af os forhåbentlig oplevet gode fællesskaber her i menigheden. Nogle af os har også oplevet, at det nogle gange har haltet. Men vi skal lykkes med fællesskaber, hvis vi vil se nogle flere af de her mennesker, som vi kender gennem vores diakonale arbejde, få bedre fodfæste og vokse i troen på Jesus. Det er også derfor, vi har sat fokus på det her område. Gennem en prædikenrække de sidste par måneder, sensommerstævne og den her indsynning til Borgfonden. Der er nogle marker, som er hvide til høst. Det er nogle marker, som er blevet sået, vandet, luet og passet og plejet med en helt utrolig stor trofasthed gennem de sidste 10 år. Og til trosbekræftelsesgudstjenesten i foråret, så vi noget af det her. Noget af det her frugt. Det handler, jeg vil også bare knytte en kommentar til at sige, det handler ikke kun om at høste, det handler også om at få høsten i hus. Og her er fællesskaber bare en nøgle, som er helt, helt afgørende. Vi er helt utroligt taknemmelige for de midler, vi har fået. Og Borgfonden, altså, det er simpelthen bedre, end vi havde tur at håbe på nærmest. Altså, det er en fantastisk gave til vores menighed. Og med to nye præster, lige om lidt, og nye strategier for fællesskaber, så har vi også brug for at arbejde med at binde alt det her sammen på en rigtig, rigtig god måde. Og her ser vi, at det er rigtig vigtigt, at vi sætter ind endnu mere. Og derfor så vil vi gerne opnormere Ulla Balle, som I har set et par gange allerede her i formiddag. Vi vil gerne opnormere hende i den kommende tid til at arbejde med at binde de her nye indsatser, nye former for fællesskaber sammen, til at arbejde med ledelse og sikre, at det her DNA, som er for diakoni i vores menighed, det fortsat bliver bundet sammen med de nye indsatser, der skal være. Ja. Så derfor har vi brug for at løfte vores budget. Det har vi brug for at kunne opnå mere på det her område. Vi vil gerne opnå mere vores budget med 10%. Det lyder ikke så meget, men det svarer til 200.000. Så nogen synes, det er meget, og nogen synes, det er lidt. Men vi håber rigtig meget, at I genkender vigtigheden af det her på det her tidspunkt. At I kan se
vigtigheden af at styrke det her område. Det er ikke en tid til at læne sig tilbage. Det er ikke en tid til at sætte sig på hænderne og vente og se det tiden lidt an. Jeg tror virkelig, det er en tid til at holde kadencen, og det oplever vi, at vi også gør, når vi hører alt det, der foregår. Men det har jeg bare lyst til også at opmuntre jer alle sammen til at sige, ikke læn jer tilbage. Hold kadencen, træde frem i det, som Gud han har lagt foran os. Ja. Og Johnny, han vil fortælle en lille smule om, hvordan man kan få lov at være med. Ja, nu. Yes. Wow. Jeg er rigtig glad for, at den her proces, vi skal i gang nu med vores tilsagn for 2018, at den kommer lige her som en del af vores visionsgudstjeneste med alt det, vi har hørt, alt det, vi har set. Og jeg tror, at de fleste har opfanget det her med det, der går igen, det er fællesskab. Og med vores budget for næste år, så kan jeg også godt afsløre, at de skridt, vi skal ud i der, det skal vi gøre i fællesskab. Marianne var lige lidt inde på det, at vi går efter at hæve det samlede budget med 10%, og det svarer sådan cirka til 200.000. Processen er sådan, at vi starter i dag, som der står der på slidet, 8. oktober med vores visionsgudstjeneste, og så i næste uge, midt næste uge, vil vi sende den her mail ud, med, hvor der kommer en lidt længere orientering fra menighedsrådet, og hvor der så også er selve tilsagnsbrevet med til de enkelte giver. Det regner vi med at gøre onsdag, torsdag. Der går nok de par dage med det. Og så har I hver især indtil den 23. til at overveje og mærke efter, hvordan er det jeg personligt skal gå ind i det. De to næste gudstjenester, den 15. og den 22. der vil økonomiteamet, det er Morten Mellegaard. Jeg ved ikke, Morten, er du her et eller andet sted? Det er han ikke. Men Morten Mellegaard og undertegnet, vi vil være der de to gange, tror jeg på. Og der vil vi efter gudstjenesten være klar med svar på nogle spørgsmål, hjælp, vejledning og så videre til det, vi nu sender ud til jer, til det her, vi beder om. Og det skulle jo alt sammen meget gerne munde ud i, at vi på vores årsmøde den 18. november kan få det her budget på plads og få det godkendt. Det tror vi på, og det går vi efter, og det står vi i tro for, at det lykkes. Den anden dag, der kom jeg til at læse fra 2. Korinther, det er også med på slidet der, 2. Korinther kapitel 9, og jeg blev sådan set så opmuntret af det, for der står virkelig mange gode ting. Jeg vil lige læse det her. For husk, at den, der sår sparsomt, skal også høste sparsomt, og den, der sår rigeligt, skal også høste rigeligt. Men enhver skal give, som han har hjerte til, ikke vrangvilligt eller under pres, for Gud elsker en glad giver. Gud magter at give jer alt noget i rigt mål, så I altid i alle måder har nok af alt, og endda overflod til at gøre godt. Så jeg vil rigtig gerne både opmuntre og måske også udfordre dig til at gå hjem, begynde allerede nu og tænke over, nu når jeg får den her fine mail på onsdag eller torsdag, hvad er det, jeg skal gøre ved det? Hvordan er det, jeg går med i det? Det vil jeg gerne opfordrer dig til og udfordrer dig på samme tid til at bære med der. Og hvis der nu skulle sidde en herinde, vi er mange mennesker, og det er efterhånden svært sådan lige at have det forgromede overblik over, hvem alle er. Men sidder der en her i dag, som tænker, jamen jeg er da slet ikke med i en eller anden fast givertjeneste, og jeg får nok heller ikke den mail. Hvis det er tilfældet, kom lige hen og ryk mig i ærmet. Så finder vi lige ud af det og får sat gang i en proces der. Du skal i hvert fald ikke sidde og tænke, hvorfor kan jeg ikke få lov til at være med der? Så kom hen og tag fat i mig, så kigger vi på det. Tak. Yes, hold op, hvor har vi fået meget betroet. Og vi vil lægge det hele over i Guds hænder igen.